Hej folkens, klokken den er 5 minutter over 3. Jeg er lige blevet fri. Nu skal jeg på multibanen et kvarters tid. Så skal jeg til Åbenrå og mødes med en ven. A few moments later. Jeg smutter nu. Vi snakkes. Hej hej. Vi er nu tilbage i studiet. Dem af jer, der har set med fra starten, kan måske huske, at vi i blok nummer 1 lavede en vandraket, som man kan se lige her. I dag skal vi ikke lave en vandraket, men snakke om, hvad en vlog er. Ordet vlog eller vlog står for videoblog, og er, som navnet siger, en form for video med blogagtigt indhold. Det kan fx være om ens dag. Selvom man godt kan leve af at vlogge, så er det meget sværere i Danmark end i udlandet, hvor der er en betydelig større målgruppe. Nu hvor vi er ved Danmark, er det selvfølgelig værd at nævne nogle af de store danske vloggere. Her finder vi blandt andet folk som Albert Dyrlund, Christine Slot og Kasper Harding. Det var alt for i dag. Tusind tak fordi I så med. Husk at like, subscribe og selvfølgelig se med igen i morgen.